Hvad gør man ikke for at få en god guitar til en god pris? En gruppe musikglade fynboer ligger lige nu i kø for at få fingre i de bedste tilbud, når en ny musikbutik åbner. Jamen, nu var jeg jo ikke klar over, at vi måtte gå ud af køen, vel? Altså, jeg regnede jo med, at vi skulle blive i køen, så jeg har nok sådan cirka 15 kilo proviant med. Der er jo knækbrød, der er ferskener, der er... Åben Bøtger viser rundt i sit hjem for 3 nætter. Alverdens ting. Romkugler, Napoleons hatte. Men der mangler ikke noget. Så, men nu har vi så fået at vide, at vi må gerne forlade køen, ikke? Og, så det er lidt spildt. Bivouak-beboeren kom til Odense fra sit hjem på Koldingegnen for at sikre sig et godt tilbud, når musikbutikken Ove Jensen åbner sin Odense-afdeling fredag kl. 13. Men han får nok ikke de tilbudsvarer, han helst vil have. Selvom han kom klokken 3 i nat, så er han langt fra forrest i køen. Jamen altså, jeg kom jo også efter en guitar, ikke? Men nu er jeg nummer 9, så de er jo flængst røgene af alle de der fede guitarer, så det næste jeg går efter, det er sådan en ekstern lydkort. Så nu må vi se. Jeg ved ikke, om der er nogen, der satser på den endnu. Her ligger nummer 1 i køen, der slog teltet op allerede i går morges. Her er nummer 10, Michael Fritzbøger fra Munkebo, der kom ved 5-tiden i morges. Har du regnet med, at der vil være så mange, når du kom så tidligt? Jeg havde ikke regnet med. Jeg havde regnet med, at jeg var en af de første. Så. Men så var der til gengæld så kommet flere tilbud på. Der kom nogle basser på og sådan noget der, og jeg kan godt bruge en bas. Jeg har en ret elendig bas. Det er lidt irriterende, når jeg skal indspille. Så må jeg nøjes med det jo. Ja, men pebernødder har man også med, jo. Når butikken åbner på fredag, vil det være blandt andet med en lille jazzkoncert med musikerne Chris Mindoki og Mike Stern.